Hvornår var det var det healingkurset, var det i går, siger du? Ja. Og det vi så også skrev, det man skulle være på, det er, at folk var der begyndt at se en stigning i, at nu gik at importere nogle andre slags byttehunde. Ja, vogtehunde, og de var altså langt farligere end dem, vi har nu. For de er altså, selvom de er det lande, hvor de skal bruges, det er de avlet til. Og de Vi gik har ud slet ikke på... land til det. Nej, de gik bare sammen med nogle borgerlige. Det nævnte for eksempel. det nævnte 5 hytteraser. Der er to typer fra Tyrkiet, og så findes der en, jeg tror, at den er ukrainsk eller sådan noget. Og den er kæmpe. Ja, det er rigtigt. Og den både mennesker. Men det var oprettet til, også lidt for mange med, at den lærte på den her forflok, eller forflok, eller hvor det var. Og den kom ud fra komme, og den skulle gå imod den. Den kan stadigvæk op i så får du sådan her til, altså. Jeg går hen. Ja, der skal vi på sådan en. Men det var jo kun se stigningen. Det må jeg ikke. Jeg skal gå hen. Nej, vi gjorde først, jeg gik hen og tog den her. Gik tilbage sådan her. De bliver bare Du må ikke gå op og tage den her. Nej, det er det. Nej, det mente jeg heller ikke. Men der er masser af hunde, som så gør det at gå forbi jorden, og så stiller herover. De er ikke noget runde til. Det gerne. Ja. Det var det, jeg sagde så. Hvis nu du kan... Hvis nu hovedet var slukket, så laver over. Og så laver de en krydspæl, eller en bogen. Så står figuren allerede klar til den. Ja. Så var vi den første, det gjorde vi også den første gang. Og der gik han lige ind og... Men det har ikke noget sådan, hvor du står. Nej, okay. Det vil jeg våge på. Du ved ikke, hvad det er for nogle typer hunde, du har. Men du må ikke... Du må ikke bare... Det mener jeg ikke. Jeg heller ikke godt imod. Jeg kan nemlig huske, altså til Korn nu, det er selvfølgelig ikke en sammenligning. Der gik jo mange skridt jo. Men der ser de også sådan lidt mildere på det. Fordi så vil de... Du må tage et skridt væk fra hundefaren. Eller væk fra figuren. Du bliver trukket for en animering, hvis du tager mere end det der ene. Jeg kan mærke på lydesfolkene, at de har mange flere skridt. Og hvis du så overkører, og hvis du så går op og gør dem sådan, hvad skal man sige, overdreven, det også, så bliver det også trukket sådan en animering. Også fordi man gerne vil tage nogle lange skridt. Men det skal være sådan lidt naturligt. Hvor vi normalt gør